3, 2, 1, kig i kameraet. Velkommen til Friends i dag, der sidder jeg med Julia Smule. Velkommen til. Gamle skater. Gamle skater, er det rigtigt? I har simpelthen kørt på dem her? Nej. Okay, har du været skater? Jeg har skatet faktisk. Jeg har lært at lave en ollie. Det var ligesom det, jeg nåede aldrig at lave en ollie, altså. Ja, drenge, I har lige været på scenen til Vi Festival. Hvordan var det? Det var sindssygt fedt. Der var virkelig pakket i telt. Vi spillede også for et år siden, hvor der også var folk, men i år var der bare fuldstændig sindssygt pakket i. Jeg tror for et år siden, det var faktisk en af vores første festivaljobs nogensinde. Og så er det jo bare gået virkelig stærkt siden. Så det er ret fedt at mærke den der meget sådan kontente, kraftfulde udvikling. Hvad siger du? Hvordan var det? Nej, men jeg synes, altså generelt er det jo virkelig fedt det her med, at vi spillede rigtig mange af de festivaler, vi også spillede i år sidste år. Og sådan at komme tilbage igen, og så se, at sådan, både crowdet er vokset, og vi er vokset rigtig meget i forhold til, hvad vi har leveret sidst. Man kommer ligesom i tanke om det, og så sådan, wow, kæft, der er sket noget alligevel. Hvad synes I, der er sket undervejs? Altså nu siger du, I vokset rigtig meget siden sidst, men hvad synes du, der er sket? Altså med os, vi er bare blevet bedre til det, vi laver. Altså bedre til at stå på en scene. Det er sådan set meget enkelt. Det er bare, var jeg med? Hvad? Var jeg med? På scenen eller? I'm just teasing. Alright. Det er sådan, afgen, det er... Nu fortæl jeres intern joke. Jamen, det er min intern joke. Det er at sige, hvor jeg er med på de tidspunkter, hvor du ligesom snakker om noget fedt, der er sket i dit liv, ikke? Kender du ikke de typer, der er sådan, ja, fedt mand, hvor jeg er med? Kender du ikke det? Ja, jeg sagde vi. Jeg sagde vi. Dreng, hvordan er det at optræde til festivaler? Det er dejligt at optræde til festivaler, fordi det er sommer, og der er rigtig mange mennesker. Så det er en fornøjelse altid at komme ud. Og man kommer virkelig mange steder hen. Rigtig mange festivaler, man slet ikke ved eksisterer. Som Mælke for eksempel? Der er virkelig mange festivaler i Danmark. Det er helt sindssygt. Arrangementer. I går der spillede vi for eksempel på Ørbæk Krammermarked. Det var virkelig, virkelig et mærkeligt sted. Det var sådan, der kom 200 lastbiler kørende ind på en kæmpe stor græsplæne og dyttede. Lige før vi skulle på scenen, så vi stod alle sammen bare sådan, hvad fanden sker der-agtigt. Så det er fedt at komme rundt. Man ser virkelig Danmark. Og så er det virkelig fedt det der med, at jeg kan stadig blive helt, helt glad over sådan at stå her eller i Nordjylland eller et eller andet sted og spille sine sange, og så kan folk synge med og se, at folk kender dem. Det er sådan, det er det mest bekræftende ved at være sådan ude på festivaler og se de der masse mængder, der kender ens musik. Og har det fedt, altså har det svedigt og bare nyder sommeren. Der er altid sådan stemninger omkring festivaler. Der er sådan, alle festivaler har en eller anden vibe. Hvilket nummer er det fedeste at optræde med? Det er jo ikke svært, synes jeg. Det er Lipstick Lies. Hvorfor? Fordi alle kender det. Og det er et virkelig, virkelig godt nummer. Siger du også Lipstick Lies? Ja. Du må jo godt sige det andet. Okay. Altså, vi har lavet sådan en, eller i dag der lavede vi sådan en version, hvor vi ligesom gik i gang med at spille den. Og så lod folk synge hele første vers og hele omkvædet også. Og det lyder fuldstændig sindssygt, når man står op på en scene. Så der er flere tusind mennesker, der står og synger engelsk soveværelsesmusik. Soveværelsesmusik? Hvorfor soveværelsesmusik? Fordi vi ikke har et kæmpe studie, altså. Og det ved jeg ikke, hvorfor fuck vi ikke har, men vi er ret meget i soveværelse stadigvæk, faktisk. Ja, ja. Vi er også ret meget i et studie, men også i et soveværelse. Hvad er det for en soveværelse? Det er jo så for eksempel Olivers soveværelse. Ja. Det har I indrettet som et studie, eller hvad? Det er der, hvor jeg sover. So far, so good. Men det er også et studie, det der, hvor I optager musik, eller hvad? Ja. Hvor mange af Julie Smooth sange er optaget i Olivers soveværelse? Der er ikke nogen af dem, der er optaget, hvis du tænker på sådan indspillet. Mm-hmm. Det er tit gjort i studie, men lavet. Rigtig mange. Rigtig mange. Ja. 80%. 85%. 87,5%. Ja. Så det vil sige næsten hele albumet? Der er ikke. Eller EP'en. Ja, EP'en, ikke? Ja. Men hvad med, er der planer med et album? Ja, ja. Der er masser af planer. Bliver det til noget? Det må vi se på. Hvad kan vi forvente? Altså, det er vores kommende musik.
virkelig, virkelig mange forskellige ting. Der kommer til at ske rigtig meget nyt. Der er mange, der kommer til at synes, at det lyder anderledes. Og der er også mange, der kommer til at kunne høre det også, tror jeg. Altså grundlæggende, så kan I forvente mere rå energi. Og nogle numre, der virkelig ikke er pakket ind i noget som helst. Hverken tekstmæssigt eller lydmæssigt. Så det er den der. Vi har nogle læserspørgsmål. Og Ditte London... Nej! Jo. Ditte London, hun vil gerne spørge, hvilket sted har været det fedeste, som I har spillet? Det fedeste nogensinde. Nogensinde. Skanderborg. I livet. Festival sidste år. Hvorfor? Sindssyg energi, og det var sådan kulminationen på vores sommer. Sidste år. Det var sådan, vi havde spillet så mange shows i løbet af sommeren, og var lige startet. Altså, og så kom vi på Skanderborg, og så var der så meget kærlighed, og der var virkelig mange mennesker. Sindssyg god stemning. Og vi spillede en virkelig god koncert. Det var bare... Jeg vil sige... Tivoli for 2 måneder siden, det kom også ja. Der var også mange mennesker. Ja, men fucking Tivoli lukkede, altså. Det var så sindssygt. Det var helt overvældende, altså. Det var en folkefest. Og så vil Jasmine og Shaqiri gerne vide, hvad er det vildeste en fan har gjort for jer? Vi fik sådan en virkelig, virkelig skøn, da vi spillede i X-Factor-finalen tidligere i året. Vi har sådan 2 fantastiske piger, som har været til rigtig, rigtig mange koncerter, og som havde lavet en bog til os med sådan udklip og billeder fra alle de koncerter, de havde været til, og skrevet sådan tekster til hvornår, og sådan små historier om, hvad der skete til de forskellige koncerter. Det er det vildeste jo. Det er jo for vildt, at de har siddet derhjemme og brugt så lang tid på det, for det er virkelig flot lavet. Det er nok det vildeste, en fan har gjort for os. Eller 2 fans her. Det var overvældende. Hvad? Det var meget overvældende, det. Vi har her til sidst Frenzy-hatten. Med en masse random spørgsmål. Nu slår jeg på engelsk igen. Masse random spørgsmål hernede. Masse random questions. Så hvis I nu trækker et spørgsmål... Festivals questions? Nej, det er alt muligt. Det er... Ja. Det er lidt som russisk roulette, tror jeg. Du ved ikke rigtig, hvad du trækker. Okay, jeg tager... Så hvis du læser spørgsmålet op først, og så svarer på det. I got that. 50. Jeg kan sige, at det lød på, hvor mange armbånd han kan tage. Han siger 50. Jeg siger næsten, at vi skal se det. Nej. Ja. No way. Du kan jo ikke sige 50, hvis det er, vi ikke kan få lov til at se, om det er rigtigt. Så det er måske mindre end 50. Nej. Jeg kan godt lave 50 armbåndinger, men jeg gider ikke at vise det. Jeg har jo set det, altså. Du ved, det er den klassiske, også, jeg kan godt, men jeg gider ikke. Ja. Jeg synes, vi skal se det. Den eneste grund til, at vi er så kendte, det er, fordi vi kan en masse ting, man aldrig viser det, når folk gerne vil se det. Og så sådan, kun når folk, mens venner, der bare kommer... Det vil sige, vi har til gode at se 50 armbåndinger heroverfra. På scenen. Vi skal nok følge op på det. Okay. Jamen, det er det første, jeg gjorde, da jeg stoppede i morges. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Jeg skal virkelig søge. Skal vi lidt langt tilbage? Langt. Det er sådan en ret sjov ting. Der er ikke så meget hul igennem. Det er sådan, der er sådan en time, hvor det er sådan en helt speciel aura omkring ham. Hvor der er ikke sådan helt... Alle dots skal lige connectes igen sådan rundt omkring. Min koordination, den er sådan overhovedet heller ikke med. Så sådan... Min sådan arme gør nogle mærkelige ting, og jeg sådan kommer til at vælte ting, og altså har ret mange kræfter egentlig, så sådan, jeg kan sådan godt komme til at sådan vælte en reol, eller... Hvad er det første, du gjorde morges, at vælte en reol? Ja, jeg vælte en reol, og sparkede min kæreste så hårdt jeg kunne. Stærkest. Nej, det var det ikke. Det var, snus. Den er god, mand! Giv et shout-out til en, der fortjener det. Så vil jeg gerne, give et shout-out til min bror, Vidar, også kaldet Lemonlex. Han har mange kunstnernavne, fordi han spillede et nummer, der hedder Studio, for mig i februar eller sådan noget. Det har vi taget med på scenen og spiller hele året. Og fordi han har så fucking god stil. Love you, brother. Det var alt, vi havde med Julius Moon i dag. Tak fordi I gad at kigge forbi. Selv tak. God festival og god sommer. Ja.